Ved du, om man kan køre 1440p 120 Hz på PlayStation 5? Det kan man, ja. Du kan køre op til 4K 120 fps. Og mit tv derom, det kan køre 4K 120 fps. Jeg har faktisk prøvet det på Xboxen. Jeg har ikke prøvet at spille noget på. Det er faktisk det første spil, jeg får lov til at spille med 120 fps 4K. Det er Cold War. Fordi jeg har fået Cold War Activision. Så det er unboxing-tid. 760 klokken 15, men det er jo fandme klar på. Guys, are we ready? Jeg er som en af de allerførste i hele Lokalisation Reberbandsgade, London Town, okay. I hele Danmark, der får lov til at få den nye PlayStation 5 før tiden der. Jeg er en af de første i hele Danmark, som har fået lov til at få den nye PlayStation 5. Den udkommer først på torsdag, mener jeg. Så er det fredag, kan ikke lige huske. Men det er da den officielle udkommer. Jeg skulle faktisk have den for cirka en uge siden. Men der var nogle logistikproblemer, der gik galt. Så jeg gad ikke til England for at hente den. Så! Let's just get right into it. Vi har kassen her, as you might see. Og der står vores nye router. Hehe. Og så ny controller. Og der står 8K! Yo! Og hvad betyder 8K egentlig? Det betyder bare, at den har 2,1 HDMI. Det vil sige, at den har båndbredde nok til at kunne skyde 8K igennem. Men har den grafikkort nok til det? Højst sandsynligt ikke. 4K 120 fps. Har den båndbredde nok til det? Ja. Yeah. Har den grafikkort power nok til 4K 120 fps stabilt? Nok ikke i native render resolution. Men om den kan til 10 fps 120 fps, det regner med. Hvad mere? HDR? Det er skide godt. Det skal jeg bare bede om. Og det er selvfølgelig den med diskdrev, fordi det er den, man skal have, hvis man, altså... Men mindre man har tænkt sig at købe alt digitalt, men jeg ved, der er mange, der stadig køber spil på disk, og det er jo også billigere at købe dem på disk, og du kan give dit spil til en kammerat, hvis det er på disk, osv. osv. Så det kan godt være, at den er billigere, hvis du køber den digitalt, men på længere sigt kan det godt blive dyrere, fordi det kræver så, at du skal købe spillet til fuld pris. De kommer aldrig på tilbud på PlayStation Store næsten. Du kan bare tage mors kort igen, præcis, og står med lynets hastighed. Jeg er ret sikker på, at hvis vi tager lynets hastighed, så er det altså ikke lige så hurtigt. Men det, der faktisk er fascinerende, ved den, ikke? Og det, der er fascinerende, high-key fascinerende, det er, at den har en M.2 SSD. Og den har, den, jeg ved ikke, om den læser eller skriver. Jeg mener, den læser med det. Den læser med 5,5 GB i sekundet. Den er fucking hurtigere end min SSD, min PC. Jeg er sådan lidt, hvordan fanden har de fået smidt en... Det skal nok kun en 825 GB. En 825 GB M.2 SSD i en 3.000-4.000 kroners konsol. Sådan en alene, den kan altså godt koste en tusbas. Så det forstår jeg ikke helt, men de har selvfølgelig bestilt en masse hjem, og så produceret dem derudfra. Men jeg siger bare, at det er noget hardcore hardware. Der er også der er en Ryzen Zen 2 processor i. Der er lige blevet lanceret Ryzen Zen 3, så det er lige en generation yngre. Og så er der så de helt nye AMD-grafikkort teknologi i. Så men det er vist, det er, hvad er det? Er det 7 nanometer CPU eller sådan noget der? Noget den stil. Jeg tror, kassen den er lige så stor, som den, som den gamle PlayStation var. Pas på HDMI-porten dit. Jeg skal lige passe på det her i hvert fald. Nå, den kommer op. Hvad er der her i? Det er nye controller. Jo, strømkabel. Han bruger den her lille strømkabel, nå. Nu får jeg problemer med sådan til TV i hvert fald. Hvis jeg knipper TV på det stream her, så bliver det godt. Hvad har vi mere? Vi har foden, der følger en fod med. Og så har vi selvfølgelig high speed, eller HDMI-kabel. Så har vi routeren hernede. What the fuck? Altså, lige til sammenligning, ikke? Det her, det er den nye PlayStation. Og det der, det er den nye Xbox. Fuck, den er selvfølgelig, den er tyndere, ikke? Men den er jo... Jesus. Fuck, man. Der vil jeg altså sige, at jeg så, der er nogen, der har lavet... Åh, hvor fanden kan jeg finde den? Xbox. Jo, prøv at se her. Der er nogen, der har lavet custom skin til den nye Xbox. Altså, i forhold til at lave custom designs til den nye Xbox, så tror jeg, den er lidt federe. I forhold til sådan nogle skins, man kan få på den. Det er altså genialt lavet. Det er fucking sjovt. Den er gad fandme godt at stående. Så det er sygt. Det er fucking genialt lavet. Så der er lidt bedre customization muligheder med den her. Men den er også en del mindre. Jo, den kan jeg sgu da bare sætte til herovre i stedet for. Så det gør vi sgu da lige, for jeg gider ikke lige til at sætte en hel masse ting til. Hvis vi tager foden her engang. Jesus, den er stor, mand. Man kan også bare købe keys til spil på nettet til en billigere pris, I guess. Det kan man ikke til PlayStation. Det er en meget anderledes ting at gøre det til PC, end at gøre det til PlayStation. Men så er det den her måde, man skulle tilføje den her på. Det er sådan noget, man bare skal gøre sådan her eller sådan noget. Hvad er bund og hvad er top? Det ser ud til, at det er bunden af, ikke? Sådan der. Det ser lidt mere rigtigt ud. Nice.
Fuck, den ser gangsta ud hernede. Yo! Okay, det, I kan ikke se den. Hvis man sætter den dernede, det kan sgu da en del. Det ser faktisk ikke særlig grimt ud, når den står sidelæns. Jeg tror faktisk, det vil se værre ud. Man skal jo egentlig stille den lidt sådan her. Jeg vil gerne have den til, men vi sætter den hernede. Hvor Xboxen egentlig skulle være. Så gemmer vi faktisk lige det her ting her, for dem skal jeg bruge til min Xbox. Det er dejligt, at de bruger samme strømkabler. Jeg ved ikke, om den digitalt laver noget modstand på dem her. Det mener jeg lidt, den gør, fordi der er blevet snakket om, at de her, de kan være hårdere at trykke ned. Alt afhængig af, hvad man spiller og sådan noget der, hvad man sætter af settings. Så det er jeg lidt spændt på. Men den føles nice. Den er sådan lidt mere Xbox-agtig end en gammel PlayStation 4, men det er egentlig også kun en god ting. Hvad hedder det? Ens hænder, de er jo ikke anderledes. Så hvis Xbox, de bare har haft det perfekte design, så skal den også bare være så tæt på det, som den kan jo. Og den bruger selvfølgelig USB-C, fordi det er Futuren. Tilstemmen, den kan bruges til Cold War. Ja, så er jeg klar. Så vi gør sådan her en gang. Nu kan man høre alt, ikke? Jo. Er klar? Bip! Optur! Som Benjamin har jo sagt det. Den klassiske bip. Den helt gode bip. Bip, bop, bip, bop, bip. Så. Jo, du ved allerede, den PlayStation 5. Jo! Kan man, Så nu stiller kameraet sådan her. Gangster. Rock. Jeg skal lige skrive wifi-koden, guys. I får lige en god sensor her. Nice. Det er 4K. Det er 4K. Huna! 6 consoles! A bunch of fucking wires! Catcam! Doorcam! Monitors! Ak ja. Okay, det virker fint. Okay, du skal have lagkabel i starten, tror jeg. Ej, det skal man ikke. Cirklerne skal udfylde... Okay. Juster HDR. Juster HDR. High dynamic range for din PS4. Tryk op og ned for at justere lysudviklingen til symbolet næsten usynligt. Okay, det skal være næsten usynligt igen, eller hvad? jo, det er det. Holder 100, mand. Fortsæt uden disk. Optimeret oplevelse. Jeg er fucking optimeret. Accepterer. Jeg er bare hurtigt til at læse. Jeg kan vel sige dig, det her er forbandet 5G, forstår du? Opdaterer. Fortsæt. Any update af sådan chat? Du må prøve at læse i sin demo, så kan du rigtig få oplevelsen af den nye controller. Ligger den der på, eller hvad? Så nu rejser den så. Også mig. Har PlayStation 5 Skylanders? Bangerspil, dude. Bangerspil. Burde man købe PlayStation 5? Ærligt, du tør ikke. Det udgår, den kom lige præcis sådan samme som PlayStation 2 i november 20, og PlayStation 5 udkom i november 20, så det er jo 20 år jo. Stay woke. Stay woke, chat. I don't know på PlayStation. Skak på PlayStation 5. Full 5-fit. Yo, køber en next-gen console. Next-gen console for at spille... For at spille dem, det er faktisk 100. Spider-Man er rimelig respekt. Jeg har ikke forstået hype med de Spider-Man-spil der. Ja, de adaptive trigger gør digital modstand blandt andet i det nye Cold War, hvor våben skulle føles forskelligt for at skyde med. I det nye Spider-Man er der også modstand, jo længere du svinger i et spindelvæv. Og så er der haptic feedback. Jo, de skal prøves. Altså, jeg håber da, altså, jeg har hørt vibration-motoren skulle være bedre i den nye controller. I og med, at i den gamle, så er der bare sådan en normal fucking Nokia vibration-motor. Men hvis man har prøvet for eksempel en gammel OnePlus-telefon, og så en ny OnePlus-telefon, så har den bedre vibration, end den gamle har. Så der er meget forskel på vibrationerne. PogChamp! Fucking stor skærm, mand. Nå, er det der Astros Playroom, vi skal prøve at spille, eller hvad? Fuck, det er højt, mand! Jeg har maxet soundbaren helt ud! Fuck, det er bare sort! Jo, der er gode vibrationer! What the fuck, Berglin? Prøv se her. Jeg lægger den samme mængde kraft på, ikke? Men jeg skal trykke ekstra meget ned. What? Yes. Fuck, det kører godt det her, mand. Det er 120 Hz.